højde fra C ned på grundlinjen hernede. Punktet, hvor det rammer dig, det kalder vi D. Ja. Så finder vi, for vi sinusrelationen, der finder vi så ud af, hvad højden herovre den er. Og det svarer til at sige hvad hedder det nu? B gange sinus til vinklen A. Og man kan også finde højden ved at sige A gange sinus til vinklen B. Og da vi har fundet ud af, at begge de her udtryk giver højden, så må de være lige med hinanden. Yes. Det står her. Og så dividerer vi så med AB på begge sider for at få fjernet det her forreste. Og så kommer det til at stå sinus til store A divideret med A er lige med sinus til store B divideret med B. Det er de der ulækre teer. Og for at finde ud af, nu har vi så fundet en del af sinusrelationen, så for at finde den sidste del af sinusrelationen, så sætter vi en højde uden for trekanten også. Der finder vi så ud af, at den her højde, den har en beskrivelse af C gange sinus til store B. Og den har også en, der hedder B gange sinus til 180 minus C, som også kan forklares med B gange sinus til store C, da de har samme anden koefficient. Yes. Og så igen, for at få fjernet C her, B der, dividerer vi med BC på begge sider. Så ender vi op med, at der kommer til at stå sinus til store B divideret med B, lige med sinus til store C divideret med C. Og dermed, når vi så ved, at sinus til store A divideret med A er det samme som sinus til store B divideret med B, og vi ved, at sinus til store B divideret med B er det samme som sinus til store C divideret med C, så må de tre alle sammen være lige med hinanden. Og det her det er sinusrelationerne, som vi har bevist lige før. Og nu vil vi bruge sinusrelationer til at finde lille c. Og det gør vi ved at sige c over sinus til c lige med for eksempel a over sinus til a. Som står oppe i sinusrelationerne. Da de svarer til. Så isolerer vi c, og så bliver det så til 20, da det er a lille a over sinus til 60, da det er a store a gange sinus til 100, som er store C. Og det giver så 22,74, som er længden af lille c. Så vi så bruge sinusrelationer til at finde vinklen B, og det gør vi ved at bruge sinusrelationer. Sinus til store B over lille b lige med for eksempel sinus til A over lille a, da vi kender det par her, da vi skal bruge et par, for eksempel sinus til A over lille a. Og så isolerer vi så sinus til B, og det gør vi ved at sige sinus til A, som er sinus til 60, over 20, som er lille a, gange 5, som er lille b. Det giver så 0,217, som er sinus til b. Og så for at finde vinklen af sinus til b, så siger vi sinus i minus første til 0,217, og det giver så 12,53, som er vinklen b. Okay. Så for at finde cosinusrelationerne, så sætter vi en vinkel eller en linje igennem en højde igennem vores trekant. Og så får vi dermed to retvinklede trekanter. Altså dermed finder vi så også to udtryk for H. Og det er H i anden plus x i anden er lige med B i anden. Eller hvis vi så isolerer H i anden, så bliver det så til H i anden er lige B i anden minus x i anden. Det er så det ene af de udtryk for den trekant, vi har herover. Og så får vi så også et andet udtryk for trekanten, der er herover, hvor vi også bare igen får Pythagoras til at få til at finde udtrykket for H. Og det bliver så H i anden plus H i anden plus A minus x i anden er lige C i anden. Og dermed så bliver det H i anden er lige C i anden minus A minus x i anden. Ja. Og så sætter vi så de to udtryk lige hinanden herovre. Så i princippet står der også H minus H. Eller H er lige H. Eller H i anden er lige H i anden. Ja.
Og det vi så har her, der har vi jo så en kvadratsætning, så den kan vi regne ud til, at den bliver ja, a i anden plus x i anden minus 2ax. Ja. Og så hernede, så går vi så videre, og så har vi så bare regnet det ud af parentesen, og siden at det er en minusparentes, så ændrer vi bare fortegnene inde i parentesen. Ja. Og derefter så isolerer vi så b herover, b i anden, og dermed får vi så ja, b i anden er lig c i anden minus a i anden plus 2ax. Ja. Og det samme kunne vi så også gøre, hvis at vi ville isolere c i anden. Ja, det er i princippet det samme, bortset fra det med to forskellige sider. Ja. Og så det eneste vi så mangler her, det er at finde udtrykket for x. Og det har vi så herover. Fordi at vi ved, at det er en retvinklet trekant, så dermed så ved vi, at cosinus til c, det er lig x over b. Ja. Og dermed så x, det er lig b gange cosinus til c. Og det indsætter vi så i stedet for x, og dermed så får vi så cosinusrelationen c i anden b i anden plus a i anden minus 2ab gange cosinus til c. Og det er så der vi bruger til at finde sidelængder. Hvis vi så skal finde vinkler, så isolerer vi bare cosinus til c, og så bliver det dermed lige cosinus til c er lige a i anden plus b i anden minus c i anden divideret a, eller 2ab. Nu vil vi anvende cosinusrelationen. Her har vi en trekant, hvor vi kender alle sider, og vi vil gerne finde vinklen af A. Så vi kan bruge cosinus til vinkel A er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2bc. Og så kan vi så sætte tallene ind, så b det bliver 10 i anden, og c det bliver 15, og a det bliver 12. Og hernede, der flytter vi 2 ned, så det bliver 2 gange 10 gange 15. Og når vi tager det fra lommeregneren, så giver det cosinus til a lige med 0,603. Og når vi tager det i minus første, cosinus til minus første, så giver det a lige med cosinus i minus første til 0,603 lige med 52,91 grader. Og så herover, der skal vi finde, der kender vi 2 sider, og vi kender en vinkel. Og vi skal finde siden A. Og den måde vi gør det på, det er ved at sætte det ind i den her formel, så det hedder a anden lige med b anden plus c anden minus 2bc gange cosinus til a. Så når vi sætter tallene ind, bliver det til a anden lige med 5 i anden plus 15 i anden minus 2 gange 5 gange 15 gange cosinus til 60. Og når vi får det ud, så bliver a i anden lige med 175. Og når vi så tager kvadratroden af a i anden, så er det kvadratroden 175, og det er så a lige med 13,23. Vi skal finde arealet her på den her trekant. Og det ved vi alle sammen. Det gør man ved at sige højde gange grundlinje. Det vil i højde. Det er lige med arealet. Men her, det er meget vigtigt normalt, vi må ikke bruge den her højde. Må vi ikke skrive ind, vi må ikke bare skrive det ind. Vi skal simpelthen bruge de her sider, der eksisterer. A, B, C, eller A, C, B. Kald det hvad du vil. Så vi har simpelthen delt trekanten op i 2. Så vi har en ACD og en CDB, men det er ikke super vigtigt lige nu. Højden her vil vi gerne finde her. Højde C. Det gør vi ved at sige B gange sinus i A, det er lige med højde C. Fordi vi skal se her, at B, det er den her. Ja, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Til A,
er nemlig lige med højde divideret i b. Og ellers så er sinus til a gange b er nemlig så lige med højden, fordi det ligesom isolerer på højden. Så derfra så får man så den her, skal vi finde, den er her. Så det man egentlig kan gøre, det er bare at sige a gange sinus til b gange c, for det er jo grundlinjen. Det her det er jo højden, og det her det er grundlinjen. Det er 2, det er ligesom lige med t. Og det kan du også gøre. Du kan så vælge at sige, at i stedet for at bruge den her form for at finde højden, så kan du bruge den her. Det er jo, hvad du selv har lyst til. Men de begge to giver samme svar. De her to, de er egentlig lige med hinanden. Altså, vi skal regne arealet ud, og det gør vi med formlen. Hej. Vi skal regne den her arealet ud, og det gør vi ved formlen t, altså arealet, lige med højde gange grundlinjen, det vil med 2 ved den trekant. Højden, den finder vi via den her formel, som vi har vist før ved bevis af udregning af arealet. Den er lige her. Og så har vi de her tal på siden, og dem kan vi så sætte ind i vores formel her, og så bliver det til b, eller der 5 gange sinus til 50, altså det her sinus a, gange 10 med grundlinjen, det bliver 2, det giver så 19 for en 15, som så er arealet. Så det hedder CM2. Færdig.